Okay. I dag, velkommen til vores kanal, og i dag, så vil vi bælge sådan en her. Det bliver rigtig sjovt. Men vi kan ikke bælge med den her bog. Så. Er du klar? 3, 2, 1. Ej jo, jeg skal altså. Så er jeg færdig. Ej, hvor helvede, jeg skal brække mig. Du så. Jeg vandt. Nej, der var ikke nogen, der vandt. Nå? Vi skal bare se, om vi kunne bælge det. Ja, det var nu laver vi konkurrence ud af det. Der var ikke nogen. Altså, der var ikke noget, fordi at nogen skulle vinde. Det var... Kan du se? Nu laver vi konkurrence i det. Det var rent, der står 1-0 til mig, men der kommer flere videoer. Det er det i hvert fald ikke. Der står ikke 1-0, det var ham, der er lidt dum. Fuck mig.